crime, nyt sort, skræddersyet skjort type lort. Ligner en made man på vej til begravelse. Black Canary, sort titanium ur, alt det ravse. Sorte danser ind og klapper bedre for sort hår. Streeten, sorte skole og sort humor. Tjære fint drøm, mit liv er film noir. Mørk konjak gør mit liv til et program. Og skæbnen til sort, men jeg kan tage den. For vi ejer natten. Vi ejer natten, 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 vi og bruger kroner flere tusinde af det. Vi ejer natten, vi ejer natten. Og du kan sige til dine veninder på chatten, at vi vil have det. Vi ejer natten. Det er Clementine, og der skal du tage det. Vi kører klatten. Vi ejer natten. Tag et kig i midten af min sjælsvej. Se mit indre kul sort, hvis jeg ikke tager helt fejl. Sort musik, hvide rapper, sorte præsidenter. Og poesi med sort skrift, når jeg presser enter. Sort snak til jeg får penge, sorte tænder. Dirty næs og olie ind, sorte hænder. Tonet det ruder, sort leder, sorte rims. Sort sko, svætter på mine ruer i Thames. Asfalt med streng for de mørke gyder. Byens skygger med lyssky lidelser. Næste rytter, Maria Bro Petersen på Fantast Fante Nordhuvel. Gerne kom på banen. Start nummer 4, Michelle Lundgren på Glyks holder sig klar på banen. Start nummer 6, Janni Sørensen holder sig klar.